Velkommen til Trebande Karambole. Vi skal i dag se en kamp mellem Brian Knudsen fra Albertslund og Michael Lose fra Bristol Odense. De to spillere triller her om udlægget. Vi kan se, at Brian Knudsen har næsten 1,3 i gennemsnit, og Michael Lose er lige midt imellem 1,1 og 1,2. Så på den ene side en noget lige affære, men vi må nok sige, at Brian Knudsen, han er favoritten. Og Michael lægger ud, vandt udlægget, og det er jo vigtigt i sætspil at have udlægget og komme godt fra start. Der bliver givet et point her, og der bliver spillet til 15 point per sæt, og bedst af 5 sæt. Michael fik bygget en rigtig flot position op her. En ball, han bør kunne lave. Og det gør han også helt uden problemer. Meget fint at komme bagfra der, men han er ikke heldig med oplægget. Det ligger slet ikke godt. Det ligger faktisk temmelig problematisk, som det jo desværre ofte gør i trebande karambole. Forsøger at spille på tværs her. Ja, den bliver lige lang nok. Meget tæt på kontra der med gul. Og så er det Brian Knudsens tur. Det er bestemt ikke noget at råbe hurra for det her. Spiller en kvart. Men der havde han problemer med at skille sig af med hvid bal, og ja, han kunne måske ikke lige gå helt så tykt på, som han, kan man sige, naturligt ville have gjort, så det blev noget for langt. Men vi ser allerede her, det taktiske spil, det er vigtigt for begge spillere at dække af. Modstanderen stødballer i den ene ende, og de to baller, andre øvrige baller i den anden ende. Forsøger at køre rundt her. Uha, se gul, kommer i vejen. Det er et kæmpe problem i trebande karambole. Når han kører rundt her, så lægger mærke til gul, der kører på tværs og kommer tilbage og lægger sig i vejen. Og det er noget af det allervanskeligste i trebande karambole at tage højde for. Men han slipper fra den. Meget heldigt, Michael. For der ligger ikke noget specielt godt her til Brian. Ja, jeg forsøgte en forvandte. Meget vanskelig en af slagsen. Der var næsten ingen plads at arbejde på der. Så er noget 3 i start. Men spillerne skal nok komme ind i nogle serier på et tidspunkt. Men den tredje start, som sagt, simpelthen på grund af vanskelige oplæg. Og her en til synende god bal, men rød ligger lidt langt inde. Og det var slet ikke noget problem for Michael. Ah, der er jo fin plads der. Og her kan vi se den gode teknik.
Meget stille og roligt behersket stød og fuldstændig ren på den guldvalg. Meget flot point. Spiller en kvart her. Par gul, men han er lidt langt inde i hjørnet. Og det er også det, der gør, at der ikke er point. Det er meget vanskeligt. Det er ikke svært at finde hjørnet her. Men fordi han kommer så dybt ind i hjørnet, så er det meget vanskeligt at lave præcise vinkler. Ja, det var et frisk forsøg. Brian havde en forfærdelig stilling her, hvor der ligesom ikke var nogen naturlige vinkler overhovedet. Og forsøgte at køre rundt og så bakke op. Men rød ball lå helt forfærdeligt der. Midt ude i ingenting. Vi så i starten med gennemsnittet der med Brian på 1,3 og Michaelsen halvvejs op omkring 1,2. Det var højt. Men omvendt så siger det noget om, at når spillerne i gennemsnit laver lige godt et enkelt point per indgang, altså hvor de bebor, så siger det noget om, at hvor svært det er. Fordi det betyder jo i praksis, hvis man spiller med en i snit, at man går til bordet og laver et point. Meget fint, men det næste point kan man ikke lave. Så det er meget, meget vanskeligt at spille det her. Godt forsøg fra Michael, men det gav ikke point. Så kom Brian på tavlen. Det var også en meget nem ball. Nemt at få vinkel på hvid her, og rød lå helt fantastisk dernede i hjørnet. Masser af muligheder for at få pointet. Nu bliver det så noget sværere. Stadigvæk en fin kart, men hvid ligger langt ude på bordet. Den skal rammes simpelthen meget, meget præcist. Ja, han går op i stødet. Eller altså, han går ned og op igen. Og det viser noget om, hvor præcist det skal være. Det gør han igen. Han har problemer. Brian har været sådan en temmelig hurtig spiller. Faktisk kan man nok sige lidt hurtigere end Michael normalt er. Michael er en lille smule mere omstændelig. Og det er der simpelthen også en god grund til. Fordi spillet er så vanskeligt. Ja, han havde problemer med rødbald. Det var det, der var. Det var det, han spekulerede på. Fordi når han snitter rød her, og så vælger han at gå tykt på, for at rød bliver kort nok.
Og det er lige præcis det, der samtidig gør, at den bliver for lang. Det var det, der var hans problem hele vejen igennem. Meget fint point her af Michael. Den var svær, fordi han skulle tage det ind i hjørnet, som vi omtalte. Det er nærmest de vanskeligste vinkler at have med at gøre, når man starter dybt ind i et hjørne. Det er så til gengæld mindre godt spillet. For ikke sørget for at gøre ballen kort nok. Det var altså et rimelig godt oplæg. Og man kan være lidt hård ved Michael at sige, at det er altså lige præcis sådan nogle point, han skal lave, hvis han skal gøre sig forhåbninger om at slå Brian Knudsen. Indtil videre har Brian i fire forsøg kun lavet et, og her i femte får han så et rigtig flot point. Og hvis Mikkel ikke får lavet point på de gode baller, han har, så på et eller andet tidspunkt, så kommer Brian i gang, og han laver rigtig mange point, når han ligesom får fat i spillet, og det er det, der gør ham så stærk. Ja, en svær valg, hvor han forsøgte at spille ballen meget kort. Og kommer lige lidt for langt op af den lange bande der. Så Brian er ikke rigtig kommet ind i spillet endnu. Til gengæld kan man sige, at Michael har ikke udnyttet situationen. Spillet har faktisk kørt rimelig godt efter. På den måde, det er ham, der har haft de gode oplæg. Føringen på 4-2, det er ingenting. Meget, meget smuk point her af Michael. Fuldstændig lige på rød. Meget sikkert lavet. Til gengæld ligger det helt forfærdeligt nu. Spillere er jo sådan forskellige, har deres egen personlighed. Typisk træk ved Michael, det er, at han kan godt lide at gå rundt og måle af. Det er der bestemt ikke noget forkert i. Det gør alle spillerne. Michael, han kan godt lide at bruge sin kø. Til at ligesom og beregne vinklerne. Det er sådan ligesom meget karakteristisk, at han gør det i sine forberedelser til stødet. Her får han trukket lidt for meget. Den bliver for kort. Også meget fint lavet af Brian, og typisk Brian Knudsen point. Han kan godt lide de her store stød, og det er han rigtig dygtig til. Kører stort rundt på bordet, og alligevel kontrollerer det præcist. Det er en type point, han i løbet af en kamp laver rigtig mange gange.
Her var der så problemer med den hvide bal. Hvad skulle han gøre af den? Han skulle i hvert fald sørge for, at den ikke ramte rød. Det lykkedes også, men så kom den så i vejen for hans gule stødbal. Meget vanskeligt oplæg. Hvor han spiller en forbande og så meget langt ned ad bordet. Super spil af Michael. Fantastisk lavet. Super teknik. Prøv at se her, hvordan han trækker i ballen. Og får den til at køre helt næsten flat langs ned med banden, for at den bliver lang nok. Det er... Det var ligesom en ball, han kendte. Flot teknik. Og indtil videre så fastholder Michael ligesom overhånden i det her første sæt. Men stadigvæk 3 point, det er slet ikke nok. Og igen en bal, hvor han skal ud på overdrevet og gøre den lang, men den bliver overspillet. Det er godt nok nogle, ja, hvad kalder man sådan noget, udfordringer. Den gode Brian, han bliver udsat for. Det er nogle forfærdelige oplæg, han har fået. Og det er klart, det er meget af det er helt bevidst fra Michaels side, men han har også haft tur i den med at gøre det svært for Brian. Nu skal vi se, om han bakker præcist op her. Det var godt nok så tæt på, som man næsten kunne komme. Prøv at se den store tur, han tager her. Og det er simpelthen, han kan ikke lave den lang nok til at komme direkte på hvid. Så vælger han at tage 2 bander med og bakke op. Og det er jo uhyggeligt tæt på. Rigtig, rigtig flot forsøg af Brian her. Ja, det er helt klart, at Michael han havde kæmpe problemer med, at han lå så tæt på. I princippet en temmelig åben bal. Men han har også det problem, at han skulle tage højde for gul, at den ikke kom tilbage i vejen. Rimelig pænt forsøg, fordi det var tæt på, men det var vanskeligt at kontrollere. Rød bal lå også ligesom for langt op ad banden, og ja, det var... svært at gøre præcist. Brian havde med at spille 2 gange lang bande. Altså lang kort lang bande. Altså så her tilbage i banden. Og det svære ved stødet, det er jo helt fantastisk spillet. Det var, at han skulle holde den flat inden. Og det kan vi se helt fantastisk vinkel her. Se, når han kommer tilbage her ind i banden, og så alligevel holde den derinde, så han fanger rød. Formidabel teknik, han viser her, Brian Knudsen. Ja, det er lige langt nok.
Vi kan også se på hans stilling her, han er oppe og ligge på bordet, det er ikke optimalt. Og nu åbner han altså op på spillet, den gode Brian. Ja, Michael får lavet point her, helt uden problemer. Og igen, Michaels berømte pegen med pinden. Skal igen lave trækstød her fra rød. Sidste gang blev den for kort, og det gør den også her. Men læg mærke til tempoet her, det er helt bevidst, at hvis der ikke er point, så skal den ned i den anden ende. Men nu har Brian Knudsen det held, at rød og hvid bal ligger tæt sammen. Og det vil sige, at der er muligheder for at spille en forbande. Man skal jo rundt og få sine tre bander først. Det gør han meget, meget sikkert. En klassisk valg i trebande karambole. Forbande er et meget, meget vigtigt våben, og det betyder også, at de bedste spillere, som vi for eksempel har på stykker af her, de er særdeles velbevandret i de systemer, der ligger bagved, at man kan spille sådan en valg. Ja, nu har Brian Knudsen lige fået fat her, lavet en flot forbande, og her får han kontrolleret, at rød bal ikke laver ulykker. Men det har lagt sig svært. Ja, det bliver lige godt nok. Og det kom så af, at han spiller egentlig rigtig nok. Altså, det skal være kort her. Lige forbi rød der, og så ned i hjørnet. Men han kommer for langt ind i hjørnet. Han kommer helt ind, hvor den slår sig ultra godt. Og det tror jeg ikke, han havde taget højde for, simpelthen. Ja, flot design af Michael her, men og det var også meget, meget tæt på. Han skulle jo bare lige have rørt ved rødet der, så havde det været point.
typisk Brian Knudsen valg. Er i stand til her at finde hjørnet. Han skal helt ned i hjørnet for at få den lang nok. Derfor han støder så hårdt også. Det kan han jo godt lide. Det er en del af hans spillestil. For eksempel til forskel fra Michael, som han spiller med her. Michael kan godt lide at spille lidt mere, faktisk mere moderne stil, med at holde meget løs på køen og spille med tempo. Og i din af, at man har mere kontrol over, hvad der ligger bagefter. Her spiller Brian så et pænt blødt stød. Og ideen er det, at når han er ramt her, så ved ikke at skubbe hvid bal så langt væk, som man gør, når man har stået hårdt, så er sandsynligheden for, at han får en bal at arbejde med, langt større. Det vil sige, at det er en del af seriespillet og producere flere point og forsøge at spille med tempo og håbe på, at det giver noget. Ja, det var godt nok tæt på. Superspil faktisk, hvis man ser ordentligt efter, hvordan han kommer så tyndt på hvid, at han ikke får kontra. Meget tæt på at score, og så samtidig så garderer sig. Der ligger noget forfærdeligt her til Michael. Han kan selvfølgelig snit gul, men prøv at lægge mærke til gul. Ved næsten uværlig går over i lang bande og er ude på rød. Ja, det er derfor, han ikke rammer. Han forsøger at gå så papir tyndt på, at gul ikke laver ulykker. Og det er jo svært på sådan små 3 meters afstand og ramme papir tyndt. Rigtig godt oplæg til Michael. Det har han også brug for. Kom jo bedst fra start. Men ikke på noget tidspunkt med mange point. Så det er vigtigt for ham. Nu er der så udlignet her til 8-8. Det er vigtigt for ham, at han får scoret på. På de oplagte baller her. Ja, en lille misse her, men det ser nemt ud det her, sådan en kvart, ingen problemer med kontra og så videre, men det er ikke nemt, absolut ikke nemt, og derfor på den måde er det ikke mærket, at han brænder den, men på den anden side kan man sige, at man forventer jo af eliten, og det er, der har vi to af de spillere, som ligger rigtig højt. Så forventer man, at de kan lave selv sådan en rigtig svær flad kvart her. Ja, her ser vi så også en rigtig, rigtig svær bal. Problemet er, der er så langt op, når han kommer her fra kort bande op, skal bakke op. Der er så langt op til hvid bal. Det er super godt spillet af Brian, det må vi sige. Også typisk Brian Knudsen point.
Han er en mester i de der, kan man sige, store stød. Ikke sådan at forstå, at han er dårlig til de små stød, men det er ligesom om, at ja, for at sige det rent ud, han føler sig bedst tilpas, bedst hjemme ved at og ligesom kunne bruge nogle kræfter, hvad jeg lige vil sige. Det var i hvert fald en god måde at bruge sine kræfter på. Det var slet ikke nogen nem bal. Hvid ligger meget skidt. Og det får han løst. Han larmer den fuldstændig rent. Det er høj, høj klasse, det han laver her, Brian. Og det er jo et godt tidspunkt. Stille i 8-8. Der er ikke så forfærdeligt langt op til målstregen på de 15 point. Det er meget vanskeligt at gardere sig mod det her. Der er ingen tvivl om, at gul bal skulle have ramt rød her, men den havde i princippet en chance ved at kunne køre en tur mere. Så en ekstra langbande. Men det blev så ødelagt af en kontra, som var næsten umulig at forudse. Og Michael er under pres. Ganske vist kun 2 point bagud, men det er ved at være lidt set i sættet. Ja, jeg forsøger det svære, men vi kan også se helt tydeligt, det er Michaels taktik, det her. Kan han slippe afsted med det? Forsøger sådan en vanskelig bal her. Men ud fra filosofien om, at hvis der ikke er point, så ligger der noget, der er så vanskeligt til Brian, at han heller ikke kan lave point. Det er helt klart Michaels opskrift. Og ikke fordi Brian Knudsen ikke spiller defensivt, det gør han bestemt også. Men han er mere, trods alt mere offensivt anlagt, og det kan sagtens give udslaget. Ja, prøv at se her. Michaels taktik lykkes ikke. Brian laver en meget, meget fornem forbande her. Super spil af Brian Knudsen, spiller på tværs. Det er en af hans specialiteter. Netop fordi hans modstandere ofte, de simpelthen, ja, for at sige det rent ud, Brian er så stærk, så folk bliver bange for ham. Så forsøger de at dække ham af, men det betyder så om, at han får sådan den her type baller rigtig, rigtig, rigtig mange gange i løbet af alle de mange kampe, han jo efterhånden har spillet. Startede som meget, meget ung spiller, og har altid været rigtig, rigtig stærk. Og det gør så, at han har udviklet lige nøjagtigt den, han lige lavede her, spillet på tværs, til at det er en bal, han meget, meget tit laver point på, og ligesom bryder igennem modstanderens defensiv. Og igen et super flot point. Brian er ved at stikke af. Ja, og så kunne finde det her op af, ikke? Altså, det er... Det er høj, høj klasse.
så havde han problemer. Ja, det var det, der var problemet hele vejen igennem. Det med røde balle, hvad skulle han gøre ved den? Forsøgte at finde en vej udenom den konter, der netop fordi han smider rød over i det hjørne, hvor han skal ned og vende med gul. Men det gik ikke. Men en føring på 13-8, det ser rigtig lyst ud for Brian. Meget fint lavet af Michael her. På tværs og ind og på både 3. og 4. bande. Man kan sige, at Michael har også et taktisk problem. Hans defensiv, det er ikke lykkedes. Nu er han bagud, og så kan han ikke bare stå og spille defensivt. Han er nødt til at lave nogle point. Men det gør han også. Så den her type oplagte baller, det kan man jo se. Det er jo meget, meget sikkert lavet. Ja, han har problemer her, Michael. Svært at se fra den her vinkel, men det kan være noget med noget kontra. Altså, hvordan skal han sørge for, at en gul ball ikke kommer i vejen? Det kan vi se meget bedre her. Han går meget tyndt på. Det er det, der gør, at det bliver en unaturlig vinkel for ham. Normalt vil han gå tykkere på. Det er også derfor, han ikke laver pointet. Og nu åbner han spillet lidt op. Det skal godt nok være lang her. Uha, for et point. Lige se, hvordan du kan holde det her. Ja, jeg mener, i et øjeblik var jeg i tvivl om, det var meningen. Det tror jeg faktisk, det var. Og vi må sige, det er et helt fantastisk billede. Bare så ud, som om han ville ned i langt bande, men han spiller dem helt med vilje på den måde der. Det var super flot point. Det er slet ikke hver dag, man ser den type scoringer. Og så er der sætbald. Stille og roligt, lige midt i maven. Og vinder med 15-10 i 14 indgange. Og det med de 14 indgange var interessant, fordi da der stod 8-8, det var i 12 indgange. Så Brian han har fået lavet 7 i 2. Og vi må så sige, at det var meget taktisk første sæt. Så 15 i 14 var under snit for Brian, men Michaels 10 i 14, det var noget under, kan man sige, normal præstationen. Og så er der Brian, der har fordelen af at lægge ud, det går jo på skift.
Men som sagt, fidusen er, at sæt spil til 15, det er i virkeligheden for de her spillere, det er meget kort distance, det er sådan lidt sprintagtigt. I holdkampe spiller man til en fast distance, fordi det spiller man til 50 point. Men selvspil er meget mere taktisk og dramatisk. Det er også derfor, man har udviklet det. Her er en lille misser. Det er derfor, man har udviklet selvspillet, netop for at få den her det dramatiske, det spændende spænding ind i kampen. Der er jo ikke meget ved i en kamp på til 50, at den ene fører med 30 point mod 10. Men som her, selvom Brian Knudsen er foran med et sæt, så er det slet ikke afgørende for kampen. Det vil sige, for tilskuerne er sætspil betydeligt mere interessant. Der er meget større chance for, at det kan gå begge veje. Her ser vi så specielt værktøj, sådan en lille forlænger, der bliver skruet på. Det smarte er, at det går lynhurtigt. Og der er point. Det er jo helt fantastisk. Det er simpelthen, jeg selvfølgelig for at kunne nå derned. Minder lidt om alle de der værktøjer, man har i snooker. Hvor bordet jo er en del større, og spillerne har endnu større vanskeligheder ved at kunne nå. Men det er ikke normalt i trebande karambole, at man bruger hjælpemidler. Her ville Michael gerne have haft en røde bal ud af hjørnet. Det fik han ikke. I trebane karambole, der bruger man ikke så meget hjælpemidler, simpelthen fordi trebane karambole er så teknisk, at det er fuldstændig afgørende, at man har et ordentligt stød. Og lige så snart man, som her, bare propper sådan en lille forlænger på, så forandrer det stødteknikken. Og hvis man begynder at bruge for eksempel et hjælpemiddel til at og støtte køen, såkaldt jordmor, så mister man simpelthen så meget kontrol, og derfor ser man spillerne, at de kan finde på at bruge det, men det er yderst, yderst sjældent. Så vil de næsten hellere finde et andet design. Meget sikker scoring. Og til syne er en god bal. Det er det også i en vis forstand, men rød ligger lidt længere ude end stødballen i forhold til langbanden. Og det gør altså, at ja, han vælger faktisk gå på ydersiden. Og det var selvfølgelig mindre smart, at han fik kontra her. Ja, det er han ikke tilfreds med. Det skal han heller ikke være, jo.
Ja, siger pænt undskyld. Det berømte gentleman-træk, der er i Treban Kambol. Nogle bruger det mere end andre. Det er ligesom en kutume her, hvor han reelt ikke helt havde styr på den kontra der, men det gik jo for ham, at han fik point. Ja, det må vi sige, det var ikke heldigt. Der kommer en lille smule for tyk på rød her. Men det er et eksempel på, hvor fantastiske spillerne er til at spille de her forbander. Ja, til synligheden en nem ball på at gå på tværs, men han har store problemer med hvid ball. Jeg er ret overbevist om, se hvor tæt det er på, at det var det, der gjorde, der ikke var point. For Brian, han plejer at være rigtig, rigtig skarp til, og meget sikker med de her baller på tværs. Det er ligesom sådan en... Alle spillere har ligesom et karakteristik af nogle ting, som de er lidt bedre til end andre. Han har nogle stærke sider og nogle svage sider, og det er helt klart, at Brian, en af hans virkelig store og stærke sider, det er at køre på tværs. Det er han super skrab til. Her ser vi så en af Michaels stærke sider. At køre rundt der for kort bande, det er han rigtig, rigtig skrab til. Men jeg slipper heller ikke godt fra det her. Rødball ligger helt noget nær det værste sted på bordet. Midt ud for kort bande. Meget vanskeligt stød, han forsøger her at spille med en masse medløb, så den når sådan mellem anden og tredje bande, og efter tredje bande, og ligesom at få en effekt af, at den ligesom korter af. Men det lykkes ikke helt. Også forfærdeligt vanskeligt stød. Og faktisk ligesom i første sæt, en gentagelse med meget lav scoring. Og Michael en lille smule foran. Men ikke nok. Meget, meget fint spillet her. Det er rigtig dygtigt lavet af Michael. Ja.
Noget af det vanskeligste, man kan lave på bordet her. Sådan en flad kvarts på langs af bordet. Og der er næsten ingen vinkel. Han skal jo lige passere forbi gul dernede. Det er næsten ikke til ham at gøre. Også i princippet faktisk en nødløsning. Fordi chancen for at score er ikke ret høj. Og det kan måske se lidt hårdt ud, og på den måde, og det er en del af Brins spillestil, men lige i det her tilfælde var det simpelthen nødvendigt, for at det var den eneste måde, han kunne få ballen kort nok på. Så var han nødt til at spille med sådan et tempo, at han reelt ikke ved sådan rigtigt, hvad der ligger på bordet bagefter. Men igen her, den får også rigeligt tempo. Men det er også lidt ude i nogle skæve vinkler. Og prøv at se, hvor sikker han er. Det må være uhyggeligt for Michael at sidde og følge med der. Han skabt sig en føring på 5-2. Og så står Brian bare og laver nogle absolut ikke nemme baller. Der var sådan en lille misser. Men så nem var den nu altså heller ikke. Tilsyneladende nem. Men lige nu agtede det her med at få den sidste præcision med for at finde rød, der ligger lidt ude for banden der. Det er ikke nemt. Og her ser vi så også, hvordan Brian er en mester i det defensive. Michael kigger på en forbande. Han spiller fire bander, og så skal han fat i rød og glide op til gul. Men den bliver lidt for lang. Tværs, men lidt for meget. Ja, fint point af Michael. Og typisk det der med lige at lande blødt. Problemet er, at han får en svær ball her. Ja, og det var lige nok det. Han er også, fordi ganske vist er det svær, men så svær er den heller ikke. Gul ligger faktisk ganske fint.
Men han får ikke stødt rigtigt her. Det er ligesom... Han får ikke effekt nok. Så den trækker sig kort nok. Ja, det er et meget flot forsøg. Det er lige lidt for langt, men det var også uhyre vanskeligt, fordi han begynder med kort bande. Det er betydeligt nemmere, hvis man starter med lang bande på en eller anden måde. Rigtig sikkert lavet, og det bedste ved stødet var faktisk det, der ligger bagefter. For lige dirigerede gul udenom om rød. Godt nok lidt tæt på, men det havde han fuldstændig styr på. Jeg prøver at se, nu kommer det bedste. Der ligger en superball her til Michael. Jeg skal som sædvanligt lige ud og pege lidt med køen. Det er fuldstændig indgroet. Og det må han ikke, det der. Det er simpelthen ikke godt nok. Det er hårdt at sige. Ja, det blev for langt, men... Det er de der gode oplæg der, de skal altså bare sidde der, hvis han skal have chancer mod Brian. Og selvom... Igen et spejl af første sæt af Michael er foran. 3 point er ikke dårligt, men det er bare slet ikke nok. 3 points-føring, det kan lynhurtigt forsvinde som duk for solen. Og prøv at se en fantastisk spil, han laver her, Brian. Nu er uheldigt, han lægger sig selv skidt op. Se sådan en flad kvart på langs af bordet. Det laver han helt ubesværet. Det er formidabelt simpelthen. Og prøv at lægge mærke til her. Det berømte spil på tværs, som han er så dygtig til, Brian. Lige midt i maven. Det er meget, meget høj klasse, han viser her, Brian. Det ligger også en rigtig god ball her. Han skal lige finde ud af, hvordan han behandler den hvide. Og spørgsmålet er, om han går rundt i 3 eller 5 bander. Han vælger 3. Ja, vender sig rundt. For en ting er, at vi sidder og snakker om, at det er vigtigt for Michael, fordi han er reelt er underdog her.
at få de gode oplæg med. Det gælder altså også for Brian. Og Michael er altså stærk nok til, at hvis Brian ikke leverer varen, så slår Michael til. Får lige fat. Glimrende. Ja, der ligger en rigtig god kvart her fra Rød, men han har brændt en af dem. Jeg står og kigger den meget ud. Jeg vil sige, det er ikke helt normalt, at man kigger så meget efter, som Michael gør. Der er en masse baller, som blandt andet den her, som man bare sådan lidt eller mindre umiddelbart kan gå ned og støde. Her er den ramt fuldstændig rent. Glimrende spil. Lå også lidt bedre end den, han brændte. Det var en, han skulle trække i. Gjorde det betydeligt sværere, at den her kunne spilles fuldstændig lige ud af landvejen. Faktisk helt uden effekt. Oha, tynd snit. Det blev nok for tynd, den der. Lige nøjagtigt. Meget vanskelig ball. Det her tynde snit. Man kan også se på gul, den flytter sig næsten ikke. Det var, hvad det er, de her tekniske ting. At kunne beherske det er meget, meget vanskeligt. Det ser stadigvæk meget fint ud for Michael. En føring på 9-6. Begynder så småt at nærme sig de 15. Her for kontra her. Det kostede pointe. Uha. Ja, man kan selvfølgelig sagtens stå som tilskuer og sige, hvordan pokker kan han dog finde på at sætte rød derover, men han var nødt til at gå tyndt på for at få sin stødeball, altså at den kunne blive lang nok. Og det har han været så fokuseret på, at den kontra, den ligesom ja, forsvandt for ham. Og Brian fik en god ball. Og der ligger en mere der. Sådan en lille fejl der, den koster lige pludselig Michaels føring. Brian har også spillet langt under standard indtil nu. Simpelthen fordi han har fået vanskelige baller. Igen en slags kopi af første sæt. Uha! Sikke noget roderi. Ja, han siger også undskyld og alt muligt. Den er slet ikke ramt rigtigt, den her. Rammer nærmest sådan halvt. Og det er lige præcis det, man ikke må på sådan en her. Enten så skal han gå tykkere end halvt, for at
at den bal, han rammer, altså her hvide bal, ligesom kommer væk. Eller også skal han gå tyndt på, så den er over hjørnet, mens stødballen passerer først forbi. Så den berømte bal på tværs, som han jo er så super sikker i. Og så er der udlignet. Og igen det der, når Brian kommer ind og får fat, så mange gange, så laver han rigtig mange point. Er også her fint fundet. Altså de der baller på tværs, det er... Ja, det er næsten ligesom at give ham slik. Flot trækstød her. Og det var forløbet en serie på 5 point. Fordi Michael lavede en fejl. Det bliver straffet hårdt. Der ligger også muligheder her. Ja, det gik ikke. Og hans problem er, at rød ligger lige nøjagtigt der, hvor han, hvis han spillede normalt, en normal kvart på hvid, så ville hvid være gået ud på rød, og der så var han nødt til ligesom at lave om på sit stød og gå tyndere på, og det var det, der gjorde, at det blev upræcist, og at der ikke var point. Glimrende spil af Michael. Men det har lagt sig rigtig skidt for ham. Svært. Meget svært.
Ja, nu er vi inde i slutfasen. Man kan vel groft set sige, at det sætter spil til 15. Der kan man sige, at når de kommer over 10, så er det inden for lukket afstand i en enkelt indgang. Ikke fordi selvfølgelig de laver 5 point hver gang, men altså potentielt kan de. Og det betyder dels, at ja, vi får en spændende afslutning, men også, at der bliver virkelig tænkt over tingene her med, hvis man ikke laver pointet, så er det farligt at få ære noget til modstanderen. Så det er, kan man sige, taktisk, det er sat meget på spidsen, jo tættere de kommer til 15 point. Brian spiller bare rigtig, rigtig godt her. Rigtig godt point. Ja, så står der lige pludselig 14-10, så er der sætbald. Faktisk en kopi af det stod han lige lavede før, bare den anden vej. Spillede meget kort, og så lige faldt ud. Også lidt af en Brian Knudsen specialitet. Og spørgsmålet er, om det ikke lige præcis det, han skal gøre en tredje gang her, for at lukke sættet. Spil kort, og så falde ud til rød. Det er præcis det, han gør. Og den er der. Så det vil sige, at Brian Knudsen også napper det andet sæt. Og bringer sig i en meget gunstig position, når det er bedst af 5 sæt, og 42 sæt mod 0. Og vi må sige, at Brian han fik virkelig travlt, fuldstændig ligesom i første sæt, da han fik ved og scorede tungt. Og vi må sige, med 15 point i 11 indgange, det var... Så er vi tilbage ved vanlig styrke. Og Michael med 10 point i 10 indgange. Ikke dårligt, men... Michael er simpelthen nødt til at lægge gear ovenpå, hvis han skal gøre sig forhåbninger om at komme ind i kampen. Her får han lavet udlægget. Og det ligger også en rimelig fornuftig bal. Gul ligger ganske vist inde i banden, så den er lidt mindre mål, men det er en helt klassisk bal, der kan spilles uden problemer, og den bliver også lavet. En lille detalje. Efter han har lavet pointet, får han en lille kontra her, som giver ham et super oplæg. Næsten overskud til at støde så hårdt her. Det er for at få gul ud af hjørnet, og det lykkes også. Det er faktisk meget fint, at f.eks. den bal, man slutter ved, ligger inde i hjørnet, men den skal helst ikke ligge helt inde, klistret inde i hjørnet. Det er ikke så godt. For eksempel her har han mulighed for, det gør han så ikke, men han kunne spille for rød med 2 bander, og så fange den sidste bande før gul.
Ja, det er i virkeligheden det, han så beslutter sig for alligevel. Og det kommer så af, at Gul ikke ligger helt ind i hjørnet, hvis han har lagt fuldstændig pres. Der hvor de to bander møder hinanden, så er der næsten ingen tredje bande at finde. Så det er vigtigt, at han fik Gul valg ud, og han ser ud til at udnytte situationen. Det gør han også. Lige præcis. Og det var altså udbyttet af, at han stødet før gjorde sig umage med at få Gul valg ud af hjørnet. Meget smart spillet. Ja, fremragende spillet af Michael. Meget sikkert lavet. Rigtig, rigtig godt spillet. Til gengæld har han problemer nu. Det ligger ikke ret godt. Der er ikke rigtig nogen vikler nede for Gul. Ja, prøver alligevel. Der var trækstød fra Gul. Så på den måde var det forkert at sige, at der ikke var nogen vinkel, men der var ikke nogen gode vinkler. Og den bliver så også lige lidt for lang. Den bliver ikke trukket nok. Ja, Gul er også forfærdelig langt ude på bordet i forhold til den type stød her. Men der så vi så, til forskel fra de to første sæt, hvordan man virkelig kan udnytte, at udlægget er en rimelig oplagt bal. Michael får scoret 5 point. Og det er jo en tredjedel af sættet, så ja, nu brænder Brian en af hans favoritter der. Og nu er det ikke nemt. Rød bal lå helt forfærdelig her. Ja, han skal lige ind bagved der. Det gør han også næsten. Mangler måske 1-2 cm i at få fat i det sidste lange bande, så havde der været point. Så vi må sige, at Michael har en gylden chance for at tage det her sæt. Kommet rigtig, rigtig godt fra start. Ja, får ikke den her med. Og grunden er indlysende, at han skal koncentrere sig så meget om at få Gul bag om rød, at det ødelægger lige præcis præcisionen. Så kender vi ham igen, Brian Knudsens berømte spillen på tværs. Det er høj, høj klasse det her. Ja, for et point. Der bliver også skulet og kigget og vinket undskyld, og hvad har vi? Og prøv at lægge mærke til detaljen, der kommer selvfølgelig en kontra her. Der er kun to bander. Han skal ind og have tredje bander. Og det får han lige nøjagtigt. Det er usandsynligt heldigt. Hold da op. Men det sker jo. Fordi når der en kontra, så kan man sige, at
så kan alt ske. Brian er venstrehåndet. Her støder han med højre hånd. Og det kan han godt finde ud af. Problemet var, at selvom han kunne støde det med venstre hånd, så altså hans normale stød hånd, eller stød arm, så var det stadigvæk en svær bal. Det er også derfor, at han blev spillet med det tempo, så er det længere noget vanskeligt til Michael. Men det er jo så også et eksempel på, at hellere skifte arm faktisk, end at begynde at bruge hjælpemidler, som man ville gøre i snooker, når man ikke kan nå noget. Så vil spillerne hellere, og det er noget, de træner på, de allerbedste spillere, at kunne bruge, skal vi sige, den modsatte arm. Fantastisk godt spillet af Michael her. Ja. Rigtig godt spillet. Prøv at mærke til her, efter den er ramt gul, så effekten gør, at den fortsætter med at dreje op på rød. Ja, Michael han har stadigvæk forspring de 5 point, han lavede i udlægget. Så. Og det er altså lidt mere end de der 2-3 stykker, han havde i de 2 første sæt, hvor han også kom bedst fra start. Men så blev fuldstændig overspurtet af Brian. Han brænder så nogen her. Det må han ikke. Ja, okay. Det er fordi, han skal ud og trække i den. Så er det svært at gøre præcist. Meget smart spillet af Brian. Lige nuagtigt der, hvor hvid ligger, er der ligesom en dobbelt chance, som ved at passere her forbi, og så komme bagfra. Og det har Brian prøvet så mange, mange, mange gange, at det ved han alt om. Men han fik ikke helt den position. Hvis han havde kommet bagfra og ramt rent på hvid, havde han fået meget bedre oplæg. Og fået hvidbald foran sig. Ja, og det blev så for svært. Lille smule for lang.
Ja, der havde Brian problemer med rød ball. Normalt ville han kunne være gået tykkere på, for at få den kort nok, men så var der risiko for, at rød var gået direkte op på hvid. Michaels føring er nu kun på 3 point. Det begynder at ligne de to første sæt, hvor han kommer bedst fra start, men så bliver hentet. Ja, det er også lidt af en specialitet for Michael. Han er god til de her stød fra kort bande. Men den var godt nok også vanskelig, den her. Så faktisk et rimelig godt oplæg her til Brian. Meget sikkert lavet. Typisk Brian, den får en på hatten her, men det skal den altså også have. Simpelthen, det er den eneste måde, han kan rimelig fornuftigt få den kort nok på. Så altså, den simpelthen slår så kort ved at bruge en masse kræfter. Det er også en del af træbandet karambolen, at den ligesom rækker fra meget, meget små bløde stød. F.eks. små forbander nede i hjørnet. Til det vildeste vilde. Store, store stød. Hvor man simpelthen, som her, tvinger sin stødbal ind i den korrekte bane, for at få point i selvfølgelig. Man bruger en forfærdelig masse kræfter på det. Også her. Men det er altså også ligesom, her Brian virkelig føler sig hjemme. Michaels fornemme udlæg på 5 point er ligesom forduftet. Han er stadigvæk med i kampen jo, selvfølgelig, med 7-7. Men forspringet er væk. Scoringen er også noget bedre, end det har været i de to første sæt, som har været præget af meget, meget defensivt spil. Uha, en misser. Ja, kommer simpelthen lidt for tyk på. Skulle være lidt finere snit. Ja, det er rigtig godt spillet af Michael.
dag bliver lidt spændende at følge, om Michael han kan gøre det. For man kan sige, en ting er, at der måske ikke nogen, eller det er det bestemt ikke nogen skam at tabe til Brian Knudsen. Men at lægge ud med 5, som Michael gjorde, og så tabe sættet, det vil gøre ondt. Men her får han lavet nogle fine point. Nu bringer sig foran med 9-7. Det ligger ikke godt. Det er svært at se ham spille en kort kvart fra gul. Fordi rød ligger sådan der midt på. Ja, jeg har forsøgt at køre rundt her, men det... Ja, problemet er jo også, at rød kan gå ud på gul. Det var nok det, der i virkeligheden ødelagde det hele. Brian er jo en super stærk spiller. Sådan en teknisk ting som det her. Tre bander i hjørnet. Ja, den var lige ved at blive for kort, men den er der. Det skal vi ikke tage fra ham. Prøv at lægge mærke til her. Det er sådan noget teknik, han bare er super sikker og sej i. Det er typisk Brian. Sikker kvart. Få udlignet til 9-9. Og den var ikke sjov, den der. Hans stødbald lå inde i banden. Fuldstændig sikker spillet. Og selvom man kan sige, at vi har prøvet at bilde folk ind, at han godt kan lide de her store stød, så må vi også sige, at de små, som vi så to eksempler på her, de små støde der, det kan han fint lave. Kommer der rigtig Brian Knudsen til seng ned her, og så... Men den kommer slet ikke derover. Eller det gjorde den, men ikke nok. Også en frygtelig vinkel, han har her. Spille med vilje ned i, ja, det man faktisk kalder en negativ vinkel, for at gøre ballen lang. Men den blev lige lidt for lang. Så et af de her skrå snit. Rigtig godt spillet af Michael. Og så når vi ind i slutspurten over 10 point. Meget fint. Også et eksempel på et stød, hvor han var nødt til at give den lidt gas, for at få det hele til at passe. Ja, den bliver lidt for lang. Han laver selvfølgelig pointet, men ryger ud af position her.
Hvis han har ramt mere rent på rød, så ville han have fået en noget bedre valg. Ja, jeg kom på alt for tyk på. Og nu åbner han op. Ja, god Michael. Får en kontra her. Det er et rigtig, rigtig flot point af Michael Kvarten her på langs af bordet. Stille og roligt. Jeg er faktisk rimelig uheldig, at han ikke får noget bedre at arbejde med. Ser lidt kort ud. Uha! Det er også vanskeligt, det her. Det ser ud til, at han prøver at spille en kort vart. Glemmerne. Hold da op. Det er super spillet af Brian her. Helt fantastisk. Jeg havde åbenbart ikke andre muligheder. Og det der med at spille på tværs, det er faktisk en harmonika. Det er helt fantastisk, hvor dygtig han er til det, Brian. Det må man sige. Det er der ikke mange i Danmark, der kommer op på siden af hans niveau på lige nok til den type baller der. Og så er Mikkels føring væk. Udligning til 12-12. Yeah.
Ja, der bliver tænkt over tingene. Strategien er i virkeligheden til dels noget for simpelt. Det kommer helt an på, hvad muligheder man har. Men normalt kan man sige, er der en rimelig spilbar valg, så det, går man efter pointet. Omvendt er, kan man sige, procenterne imod en, så vil man gøre ufattelig meget ud af at lægge dårligt op. Det er ligesom den grundlæggende tilgang. Og der er point. Super spil. Problemet her er at få den kort nok. Og det lykkes lige nuagtigt. Helt ukarakteristisk for Brian at støde så blødt. Vi kan se, at dommerne er meget opmærksom. Det er lige præcis derfor, der er en dommer, der ikke bare sidder i stolen her. Det vil han slet ikke kunne se, om der var point. Og her var han nede og kigge. Lige lodret ned. For at se, om der er en lille fin berøring. Og så er der faktisk en masse spil. Fin kvart. Dem må du spille. Ja, han giver så god tid. Og hvorfor skulle man ikke det på en matchspil? Den er heller ikke helt oplagt. Der er ikke umiddelbart nogen gode vinkler på at spille kort her, tror jeg. En kvart. Uha! Den kom ikke. Ja, så er det nu, Michael. Med ryggen mod muren, men den gode nyhed, han mangler faktisk kun 3 point. Og han laver et der. Det er super godt spillet. Brian er ikke den eneste, der kan spille på tværs. Rigtig godt lavet. Det er svært her. Ja, umiddelbart ligner det noget med at gå tømt på højre side rød, og så langt ned af langbanden, og så ned af finde gul. Spørgsmålet er, om det ligger godt. Det er det, han prøver på. For en kontra. Det var den, han var nervøs for. Det er der ingen tvivl om. Han vidste godt, det var problemet. Det så nu også noget lang ud. Jeg tror ikke på, at den havde givet point. Matchball nummer 2. Og det ligger helt forfærdeligt. Hold da op. Hvid ligger inde i hjørnet der. Og der er stort set ikke nogen vinkler. Den eneste mulighed, han har, og det er også den, han kigger på. Tyndt snit på rød.
To gange lang bande og så rundt. Og hvid ligger ganske vist inde i hjørnet. Hjørnet er fint. Det er ligesom et standard sted, hvor man ligesom kan finde ballen, men den ligger helt inde i hjørnet, så han lige lagt 10 cm udenfor, så har der været et kæmpe mål. Hvor han både kunne komme lige på, og fra to bander er, han tager godt nok lang tid om det. Men 14-13, det er altså, det er fås næsten ikke mere spændende. Masser af effekt i højre side, som virker, når den kommer ind i anden langbande og kører rundt. Der. Ui, det var tæt på. Hold da op. Kommer det lige præcis for tynd på. Ja, det var godt nok tæt på. Men det blev den anden brændte matchball. Men midt i det hele fik Brian altså også tænkt på det defensive. Jeg var udmærket godt klar over, at der var en risiko for, at der ikke var point. Så Michael, han skal nok forsøge et eller andet at spille på tværs her for rød. Fantastisk spillet. Det var slet ikke til at se, der var point der, men dommeren var rigtig vaks. Ja, det får os ikke mere spændende. Begge spillere mangler et point. Michael har en kæmpe fordel ved, at han er ved bordet, men ja, umiddelbart ligner det at spille på tværs en harmonika fra gul. Så skal han passe på, når gul kommer ned fra kort bande. Han kan gå fri af den. Lige der kom den. Og han fik pointet. Det var super spillet af Michael, må vi sige. Det var også rart at se, faktisk, at han kom på banen, fordi han blev mere eller mindre kørt over i de to første sæt. Og Brian, som lige her lægger rød bal på plads, det er ikke helt korrekt, men dommeren havde åbenbart problemer med at lægge en rød bal præcis. Det løste Brian på et sekund. Meget rutineret. Og man kan sige, selvfølgelig kan Brian nære os over, at han ikke fik omsat en af de to matchballer, han havde til samlet sejr, men han er så rutineret, så han bliver ikke ødelagt af det, kan man sige. Det er han alt for tof til. Skal stadigvæk bare vinde et ud af eventuelt to sæt mere. Så han har stadigvæk en super gunstig position. Men det var flot sæt af Michael. 15 point i 10 inden gangen. Halvanden i snit. Det får sig ikke bedre. Eller selvfølgelig gør det, men altså det var super højt niveau, og det var det bestemt også af Brian Knudsen med 14 point. Det var sådan en gang mindre. 9.
Ja, det er super spil af Brian. De her store stød, han godt kan lide. Fantastisk. Og den her gang er det, vi så i tredje sæt, at Michael lavede ud med 5. Ja, og Brian så har lagt ud med 3. Ja, der er problemer. Ja, jeg har forsøgt en form for medløb, eller et medløbsstød. Og der er ikke point her, fordi der er ikke bander nok. Og han må i øvrigt heller ikke. Jeg forsøger med i løbet, men han får ikke fat i lang bande. Den er på vej derover, men den skulle have fat i lang bande og så køre rundt. Helt korrekt en medløbskvart, som ikke lykkedes. Ja, for meget effekt i. Men det var også teknisk meget, meget krævende. Vinklen er ikke god, plus at han ligger inde i banden. En helt skrå køføring. Og han vidste, at den skulle have rigtig meget effekt. Men det blev så lige præcis en lille bitte smule for meget. Og at han lukker op. Den kan Brian godt lave ved at køre rundt. Uha, for en kontra. Så kom Michael på tavlen. Meget sikkert lavet. Meget fint. Og så får Michael udlignet 3-3.
Jeg var tæt på min lus. Ja, der bliver fægtet lidt med armene og benene, det kan man sige, det må man jo godt, når man ikke påvirker ballerne, men om det hjælper noget, det tvivler jeg på. Ja, det er et flot spil, Brian er. Der var næsten ingen plads dernede ved hvid. Også meget, meget stærkt spillet. En lille detalje her. Han har problemer med rød ball. Og det får han løst. Prøv at se her. Ville det have været kontra. Men det får han løst ved at spille udenom og komme ned bagfra. Hvorvidt det var planlagt, kan jeg ikke vurdere, men det i hvert fald, hvis det var, så er det super godt spillet. Man kan også sige, med det tempo, han spiller i dag, så garderer han sig ved at simpelthen have en dobbelt chance. Men jeg tror faktisk, det kan man se på tempoet, at det var helt planlagt, at den skulle køre, som den gjorde. Helt fantastisk spillet under alle omstændigheder. Ja, han er flyvende. Den Brian Knudsen, vi kender der, altså man har set mange, mange gange. Vi kan se, det er godt nok meget tidligt i sættet, ikke? Men 6 point i 3 indgange, cykler afsted med 2 i gennemsnit, det har Brian Knudsen. Det er næsten en vane, han har. Men vi må sige, at specielt i starten af kampen, der gjorde Michael meget ud af at spille defensivt. Og med god grund. For ligesom at forsøge at holde Brian Knudsen nede. Men sjovt nok kan man sige egentlig, var det en helt anden taktik, der lykkedes i tredje sæt. Nemlig ved at score mange point. Og Michael var oppe og spille med 1,5 i snit. Det var det, der gjorde, at han vandt sættet. Men Brian Knudsen, han er jo næsten ustoppelig. Bliver bare ved og ved og ved og laver point og point og point. Og som sagt, altså det at han brændte 2 matchballer, det er ikke noget, der betyder noget på den måde. Tværtimod kunne man sige, altså det er ikke noget, der, hvad skal man sige, hylder ham ud af det. Tværtimod. Kunne man forestille sig, at hans psykologi ville være, at det opildne ham til at få lukket kampen. Ja, han ser lidt kort ud. Men de er også meget vanskelige, de her flade kvarter. Prøv at se, hvor tæt det i virkeligheden er på. Men Briens interesse, det er at få lukket kampen hurtigst muligt. Han er ikke interesseret i at skulle ud i et 5. afgørende sæt. Kan det lukke det her i 4. hvor han fører 7-3, så vil det klart være foretræk.
Ja, den får lige lidt for meget her. Ja, det var kontraren, der ødelagde det. Forfærdeligt oplæg, simpelthen. Slet ingen naturlige vinkler. Ser ud til, at han vil spille stort rundt om bordet. Nå, han ville ned og have fat der, okay. Men også et meget stort dessin. Spiller to gange kort bande, og så vil han have fat i lang bande. Han kommer alt for tyk på. Det var også næsten et Brian Knudsen dessin for at være lidt hård ved Michael. Det er ikke et dessin, der ligger naturligt for Michael. Han har andre forårser. Meget sikkert lavet. Stærkt, at han kan spille den på den i den lange udgave. For at give sig selv en mulighed. Rød ligger godt nok dybt inde i hjørnet, men en klassisk bal. Hold da op. Det var blevet helt akrobatik fra Brian. Og det er fordi, at der er far for kontra her. Og det er han godt klar over, inden han støder. Så der bliver hoppet en lille regndans der. Men det gav jo point på tavlen. Føring på 9-5. Det ser rigtig lyst ud for Brian. Men den er ikke hjemme endnu. Svær bal, som skal ganske vist rimelig åben. Ikke en fare for kontra, men den skal rammes rigtig godt. Ja, det er godt nok tæt på. Kommer simpelthen en lille smule for tykt på. Men det er også ufatteligt vanskeligt at spille lige præcis sådan en type bal der helt præcist.
Ja, det har vi set før, det der. Kom glad. Rammer egentlig fint, men har ikke taget højde for, at gul kommer der. Og der havde nok været point, hvis ikke gul havde gået ind og blandet sig der. Du bliver kort bande. Og der plejer Brian at være sikkerheden selv. Og det er ikke fordi, den er ikke nem. Ja, han rejser sig lige op. Giver med vilje noget fart i ballen for at få den til at slå sig nok. Meget, meget sikkert og fornemt lavet. Og giver sig selv en rigtig god ball her. Jeg kan se næsten mærke, hvor travlt han har. Lige midt i. Der er overhovedet ingen slinger i valsen, og nu er Michael altså ved at blive kørt over 11-5. Uha, uha. Ja, Brian han klør sig lidt i hovedet, det kan jeg godt forstå. Det ligger ikke godt. Altså han ligger gul bal. Og hvis han begynder at spille der fra hvid, jamen hvor går hvid så hen? Går den hen og skubber rød væk, så kan det hele være lige meget jo. Så der er problemer her. Ja, det er jo helt fantastisk. Han får løst problemet. Super spil. Det begynder at se forfærdeligt sort ud for Michael. Brian mangler kun 3 point. Kan han køre rundt her? Det kan han. Ja, det er forrygende. Der er jo næsten ingen vinkel her. Skal ind helt ind i hjørnen, for at få den lang nok. Og der sidder fuldstændig klokkerent der på rød. Hold da op. Det var nok de to matchballer, der ligesom tændte ham af. Prøv at se, 13 point kun i 6 indgange, det er jo uha. Men det her, det ligger ikke godt. Det ligger vanskeligt. Ja, tæt på. Og den her flade kvart, selvfølgelig forsøger han at score, men der er jo næsten ingen vinkel dernede. Og så kan Michael få lov til at kigge på en rigtig, rigtig vanskelig ball.
Ja, vi må sige, det er et rigtig, rigtig smart forsøg her af Michael. Fordi det, han opnår på så vanskelig en valg. Han forsøgte selvfølgelig at score, men altså at snit gul og så falde ned på rød, men der skal lukkes af nu, hvis han skal, fordi han er så langt bagud, så nytter det ikke noget, at han hovedløst går efter at score på så vanskelig en valg, som han havde der. Så er han nødt til at finde en løsning, hvor han giver Brian problemer, og det lykkes også. Ja, super svært forsøg. Og Brian har nøjagtigt det samme. Selvom han først er så stort, så bliver der ikke givet noget ved dørene. Ideen er også lidt, at ved at give Michael et dårligt oplæg, så kan det være, at hans defensiv ikke lykkes. Og det vil sige, at spillet bliver åbnet op til Brians fordel. Så det er faktisk også en del af at spille defensivt. At det ikke i alle tilfælde, at det kan lykkes for modstanderen, og man kan sige, svare igen og aflevere det samme, den samme vanskelighedsgrad. Jeg har forsøgt en meget vanskelig forbande. Grunden til, at den er vanskelig, det er, fordi gul ligger så langt ude fra banden. Hvis den er lagt tættere på, så har det været meget nemmere at komme en lille smule for tykt på. Skulle have været over i hjørnet og så drejet op til rød. Vanskeligt. Ja, skulle få forkert bande her. Så vi er inde i en periode, hvor de to spillere simpelthen står og giver hinanden nogle forfærdelige oplæg. Og derfor er scoringen mere eller mindre gået fuldstændig i stå. Meget fint spillet af Michael. Han har jo en helt anden teknik end Brian Knudsen.
Man kan sige, at der er mange veje, der fører til Rom her dengang. Og Michaels teknik, det er sådan det løse og, man kan egentlig sige, meget teknisk betonet. Og her får han så en kontakt, det var ikke smart. Men som sagt, meget teknisk betonet og fint stød. Til forskel fra Brian Knudsen, som bestemt også kan spille fint og så videre, men som ligesom også har nogle flere strenge at spille på. Netop ved de her store stød, som han er så god til at spille på tværs, som han er ufattelig skrap til, og ja, selvfølgelig så mange andre ting. Så man kan bruge lang tid på at ramse op, men det er to forskellige spillestiler, som er op imod hinanden. Og man kan måske sige det på den måde, at den stil, som Brian har, den behersker han så rigtig, rigtig godt. Men det var ikke kun Michael, der kunne få en kontra. Det kunne Brian også fuldstændig selvsvarende, fordi han ligger lige på. Rammer halv bal, og så kommer tempoet til at passe med, at de to baller går i nærmest hver sin halvdel af bordet, og så mødes de igen. Og det er faren ved at støde, altså halv bal. Men han havde problemer med at slippe af med rød bal der. Det var derfor, han rodede sig ud i de vanskeligheder. Ja, Michael lige nede og kigge, om den ligger pres. Det har betydning for afslaget. Spiller ind i hjørnet, og så skal han fange lang bande inden gul. Ser lidt blød ud. Men der var ikke point. Var måske lige præcis ikke god nok, fordi den var for blød. Ja, det er svært for Brian at få lavet de to sidste point her. Michael er stadigvæk lang bagud. Det spillede et glimrende tredje sæt. Men det er i øjeblikket, det er en rigtig rodet butik. Forfærdelig oplæg til begge spillerne. Her får en kontra. Men han er noget heldig. Kan man sige, den gode Michael, fordi med det der kontra der har han ikke noget som helst styr på, hvad der sker. Og Brian Knudsen har noget uheldigt. Se på hans poller, hans stødball ligger inde i banden. Og det er helt forfærdeligt, fordi nu skal han støde op i toppen. Ned mod hvid ball, og så køre rundt. Meget, meget vanskeligt. Men han gør det. Fantastisk spillet af Brian Knudsen. Til syden er det ikke noget særligt. Men prøv at se, hvordan han ligger inde i banden her. Det er super teknik, han viser her. Super teknik. Fantastisk spillet. Og så er der, det bliver så hans tredje matchball. Han havde jo to stykker i 3-1. Ligger i princippet
meget godt til at snitte rundt, for rød der er. Han kigger på viden. Finder vinkel derovre fra. Ja, det bliver så femte bande faktisk. Hvis han kan undgå kontra her, så har han mulighed. Det kan han. Og den kommer der. Og Brian Knudsen vinder med 3 sæt mod 1. 15 point fik han lavet i 11 indgange. Og det giver ham en total på over 1,3. Og med alle de dårlige oplæg, så var det faktisk super godt lavet af Brian. Helt fantastisk stærkt. Og vi må sige, at Michael han spiller lidt under vanlig standard. Men en flot præstation af Brian Knudsen.